Shake, jag har precis avslutat träningspass här. Hur är läget med dig? Jag har det gott. Jeg har det rigtig godt. Jeg falder godt til klubben, og jeg glæder mig til at komme i gang med at spille kamp. Känns det som att du har kommit in i laget och fått grepp om hur Hammarby spelar fotboll? Ja, nu har Roger Sandberg, han har lavet en ny taktik, og det er en taktik, jeg har spillet i mange år i Danmark, så det passer mig fint. Jeg tror ikke, det bliver det største problem for mig. Hur är ytterbackens roll i den taktiken? Ja, är det en roll du trivs med? De uppgifter som ytterbacken har? Ja, bestämt. Det är en taktik hvor man får muligheden for at komme op og være offensiv, og det passer perfekt til mit spil, så jeg håber, jeg får chancen for at vise, hvad jeg kan. Precis. Du var inte spelklar til förra matchen, men till denna matchen är du spelsugen? Ja, det er jeg. Jeg har ikke spillet i mange, mange måneder nu, så jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang, og så håber jeg, at jeg har gjort et godt indtryk til træningen, og så jeg får chancen på et tidspunkt. Hvad har du fået for indtryk af dine lagkammerater? Hvad siger du om kvaliteten på laget? Jamen, det er gode spillere, det er dygtige spillere. Jeg er helt sikker på, at mange af de spillere, der spiller her, de kunne gå ind på andre hold og spille, men det gælder for os nu. Det gælder at få holdet til at fungere nu og vinde resten af kampen, og så tager vi en status, når sæsonen er slut. Men det er helt bestemt gode spillere, som jeg tror kan hjælpe mig med at blive bedre spillere. Og omvendt. Du er ikke den første dansken i Hammarby. Vi har haft et par stykker. Mikkel Jensen, Christian Traoré. Nogle af dem, du har træffet på. Ja, men nu er Mikkel Jensen, han er jo gammel Lyngby-spiller. Så da jeg var lille dreng, der var jeg bolddreng på stadion, når han spillede. Og Christian Traoré har jeg kendt i et stykke tid, og har snakket med ham angående mit skifte hertil, og han har kun gode ting at sige om klubben, så jeg var ikke i tvivl om, jeg skulle spille her. Okej, matchen på söndag. Jag gissar att du inte vet så jättemycket om Degerfors, men vad gäller? Liksom, vad kommer vi få se för Hammarby, tror du? Jag tror det viktigaste är att man får gjort de avtaler, man har snakket om inden kampen. Og så hvis alle gør det 100%, så er kvaliteten på spillerne også god nok individuelt til at afgøre kampene. Men det er jo klart, at når holdet ikke fungerer, som det burde gøre, Så det er svært, hvis man ikke arbejder sammen som et hold. Lykke til på søndag, og tak så meget. Mange tak.